kan jo ikke ændre på at han har altså voldtaget mig. Og det der også gør mest ondt den der dag, det er sådan forsvarets håndtering af min sag. Det er svigt, det fylder virkelig meget. Han trænger op i mig. Jeg har lyst til at sparke ham sådan væk, så ser jeg lidt mig selv oppefra. Og forestiller egentlig lidt sådan, at jeg er død. I starten så føler jeg egentlig, at de er super gode til at hjælpe mig. I det øjeblik, at jeg fortæller dem, at det er en på samme uddannelse. Så bliver tonen bare mindre sympatisk. Det næste, de siger, det er, at så kan vi nok ikke gøre mere for dig. Så føler man sig meget alene i verden. Hele den her forestilling, jeg havde om det her fællesskab i forsvaret, altså den bliver bare smadret. Jeg går med de her tanker om, om det virkelig er min egen skyld. Og jeg tror også bare, at de bliver værre af, at der jo bare ikke er nogen, der vil hjælpe mig og sådan tage hånd om mig. Og så står jeg jo lidt altså kun og kan bevare mig selv. En ting er jo at sige, at det ikke bliver tolereret, men en ting er jo at handle på de ord. Og det virker bare til, at sådan forsvaret ikke rigtig er kommet til det punkt, hvor man også skal handle.